Oh, hej folkens! Oh, hej folkens! Velkommen til Kernde Japan! Konnichiwa folkens! Og ja, vi er tilbage til det her setup, det er fordi, denne gang er jeg desværre ikke ved som Rita. Men det sjove var faktisk, at vi fik faktisk den her pakke, mens jeg var over ved hende. Yes! Vi fik den samme dag, som jeg tog hjem. Så derfor nåede vi ikke at pakke den op sammen. Ja, det var men... faktisk rigtigt. Det der timing der, det var lige det, hvor du skulle til at tage hjem, der havde jeg bare fået den. Ja, men det nice er, at vi ved intet. Vi har faktisk overhovedet ikke tjekket, hvad det er. Ja, vi har ikke, vi har valgt ikke at kigge på e-mailene. Eller e-mailen den her gang. Der er i hvert fald ikke nogen af os, der lige har været inde og tjekke e-mailen. Så det kom lidt som en overraskelse for os, at vi faktisk fik... noget, den her, eller det, hvad vi har fået. Så vi ved overhovedet ikke, hvad der er i den her pakke. Så det er en komplet overraskelse for os. Så vi skal egentlig bare åbne den, skal vi ikke da? Yes. Er du klar? Og du er allerede i gang. Nej, ikke i gang endnu. Men vi skal så også finde ud af, om det så også er noget, vi skal gøre i fremtiden. Det her med ikke at kigge på forhånd. Nogle gange har man lyst til det. Ja, nogle gange er det spændende at vide, hvad det er, der kommer, så man kan glæde sig til det. Ja, ikke også? Okay, jeg har klippet toppen op. Okay, jeg vil også gerne klippe nu. Jeg kan stadig ikke lide, at min saks den nogle gange kan være lidt svær at åbne på grund af det, som du gjorde. Undskyld. Lad os bare sige sammen, at det saks fik lidt super lim. Har du sådan en pose, eller sådan noget plads, sådan noget slikpose? Jeg har en pose. Jeg har en pose i hånden. Hvad er det for en slags pose der? Sådan lilla. Med mig ligner det sådan noget... Og din er gul. Okay, din er også lilla. Okay, skal vi tage den frem? Yes. 1, 2, 3, nu! Det var det samme. Hvad fuck er det? Fra pakken ligner det... Oh my god, det er sådan... Jeg tror det er 126 cm lang vingummi. Oh my god, det er sådan en ving... Det er en... Og jeg får gigantisk vingummi. Det er en gigantisk vingummi-orm nærmest. Og der står her, den er 126 cm. Nice! Det er sådan en gigantisk en. Okay, det er lidt uventet. Og den smager af grønne og røde vin... Eller grønne og blå vindruer. Den smager af grøn og blå. Jeg har bemærket en ting med de her Candy Japan ting. De er rigtig vilde med hvad det hedder... Med vindruer. Ja, det er det egentlig. Og sådan noget. Det er sjovt. Det har man ikke ret meget af, der smager af her. Okay. Yes, vindruer eller kirsebær. Fisk, hvad har du? En stor kasse eller en lille kasse? Jeg tror, jeg har en OK stor kasse. Okay, jeg tager os. Er du klar? Ja, nu! Hvad er det? What the fuck? Det er en raket eller sådan noget? Undskyld, jeg siger det, men jeg misforstod den i starten. Hvorfor har jeg ideen? Nej, det er direkte en slags raket nærmest. Ja? Okay, så man har en stang af et eller andet grønt snask med noget rødt inde i. Og så har man sådan noget molervoks-agtigt noget, man kan lægge på. Skal man bygge sin egen rumraket, eller sådan noget? Det ligner, at man skal lave sin egen Jeg tror, man selv skal bygge den op. Oh my god, sejt! Og så kan man lave den her kasse om til et launchpad. Oh my god, hvor fedt. Og vi har fået den sidste ting mere. Er du klar? Ja, nu! The fuck? Det ligner Bubblicious. Hvad er det? Det ligner japansk version af det der Bubblicious chikgummi. Der er i hvert fald her en illustration af, hvordan det ser ud. Ja, der er et eller andet snask inde i. Jeg tror, det er bare en slags chikgummi. Okay, så skal jeg lige tjekke e-mail og lige tjekke, hvad det er, som der er? Det må du gerne. Jeg må da lige meget gerne. Så kan jeg lige se, hvad det egentlig er, som der er i de her, hvad de forskellige ting er. Mhm. Sorry, hvis jeg kommer til at høre sådan noget, kommer... Klikket i klik. Nej, den der da-dang lyd med, at man har fået e-mail. Nå. Jeg kan godt lide, åbenbart på grund af den lagget, så skriver jeg Candy Andy Japan. Candy Andy Japan. Nå, der er sådan en lille sød figur her. Den der. Den lille sød. Ja, ikke den der. Jeg kan godt lide, at jeg ikke engang kigger på den der dernede, men det var den der lille der. Ja, ikke? Sådan en QR-kode, det er så. Jeg tror slet ikke, vi har fået en e-mail om det. Øst. Ja, jeg tror ikke, det har sendt en e-mail. Så skal vi i hvert fald selv prøve. Nej, men så må vi jo selv finde ud af, hvad det hele er.
Yeah. What first? What first? Jeg er meget spændt på de her. Okay, det er jeg også lidt. Ja. Lad os se, om vi kan... Det var min, den er sådan lidt halvåben i forvejen. Det var ikke så godt. Det gør ikke noget. Jeg åbner lige så stille. Prøv at tænke, hvis vi skal bygge den her rumraket. Lå. Ikke også skønt. Ikke også skønt det der med, at det er designet sådan, så det ligner sådan noget launch. Ah ja. Nice. Se, er det så det rigtige måde at gøre det på? Og hvad har vi så? Så har vi... Oh my god, det er lavet til, at du sådan breaker den apart, ligesom en rigtig raket. Der er også templates på den her med, hvordan man skal forme det. Oh nej, kan vi finde ud af det? Nej, jeg kom til at udlægge noget af min. Hvad har du gjort? Bare lidt af, hvordan man skal bygge den. Jeg tror ikke, det er det værste. Det er jo mere bare sådan, at vi kan bare lave vores eget. Oh my god, jeg vil lave min... Svisk. Jeg vil lave et... Kawaii Space Rocket. Oh my god. Den lugter bare... Det så kraftigt. Det dufter godt. Den dufter... Den lugter... Virkelig kraftigt af det der... Af det der, hvad det hedder... hvad hedder det nu, det shit? Det ved jeg ikke. Det lugter virkelig kraftigt af druer. Det der drueværk. Det er de rigtig vilde med. Er det her et gigantisk tyggegummi? Ja, det ved jeg nemlig heller ikke, om det her er tyggegummi, eller om hvad det er. Det tror jeg. Det kan godt egentlig være en stor kasse, der er til så lidt indhold. Ja, ikke? Okay, lad os prøve at bygge det her. Lad os prøve at bygge vores materiale. Oh my god, det her, det er også noget virkelig, virkelig blødt noget, det her. Ja. Det er sådan, man kan forme noget. Jeg tror, det er tyggegummi. Det tror jeg også, det er. Det lugter også meget tyggegummi. Okay, hvordan gør vi det her? Åh, man skulle have haft en kniv til det her. Okay. Jeg er ikke sikker på den tyggegummi. Jeg har lige prøvet at tage en lille bid af det. Det smager faktisk rigtig godt. Det er gul? Og det blå. Det smager af... Det smager surt. En lille bitte smule surt. Det smager faktisk okay godt. Ej, det er spændende det her. Kan vi vide, om vi faktisk kan lave noget af det her? Hvor skal en blå så være på? Jeg tror, det er vinduer eller sådan noget. Åh, det er vinduer til toppen. Jeg er i gang med at lave det gule her. Hvad? Jeg ved ikke, om jeg synes bare, det er sjovt. Det er i hvert fald ret underholdende slik, det her. Okay, så har vi har cirka et billede af, hvordan den kan se ud her. Jeg kan godt lige have på det. På billedet, der er der også noget grønt på den. Er det ikke bare selve... Jamen, der er også grønt på den. Det har du ikke fået med. Det er fuck dårlig falsk reklame, mand. Det er så meget falsk reklame. Jamen, det gule, hvordan smager det? Jeg har lavet toppen. Yay. Har du brugt det hele gule? Ja, au. Så kan man sgu da ikke salve mig rumraket. Det er en rumraket. Kan du ikke se det? Oh my god, jeg tror det her er et gigantisk tyggegummi-sæt. Nej, jeg tror ikke det er tyggegummi det her. Det her det er sådan noget... Okay, det lugter bare helt vildt meget tyggegummi. Jamen det her det er et eller andet sådan noget slik noget. Ja, surprise. Det er noget... Okay, det er sliksiske. Fascinerende. Jeg synes mere at din ligner en patron. Nej, det her det er ikke så godt, hvis jeg laver det. Det må jeg nok stoppe med at lave. Lave hvad? Glem det. Nej! Ja, du ved godt, hvad jeg mener. Ej, hvor er den flot, den her rumraket. Det er godt nok... Hvad du? Svind! Jeg eksperimenterer med det, der står ikke, hvordan man skal lave det. Ja, det er selvfølgelig sandt. Ja, ikke også? Kun fantasien, så er der grønne. Hvad fuck, de her finder her, de falder af. Finder? Ja. Hvad? Ved du hvad, min er ikke en raket. Min er en V2 rocket. Så det er ikke en space rocket. Det er ikke en space raket, den her. Den her raket, det er en V2 rocket. Det er... Det er sådan en like, I'm gonna fuck you up now. Sådan en, ligesom tyskerne havde sådan nogle, de der raketter, til at skyde folk med. Det gør ondt sådan noget. Jeg har faktisk en idé med, hvordan man kan gøre det her. Hvis nu jeg lægger det her blå snask her, og så tager
saksen og skærer det over. Det er ikke så lækkert, hvis jeg bruger saksen. Nej, for den er blevet ulækker. Ja, den er. Kan vide hvorfor. Du har bare været savig. Hvis jeg havde en kniv, ville det have været meget mere kreativ. Også hvis jeg var forberedt på, hvad det var. Ja. Sådan der. Nu er jeg finder. Jeg kommer aldrig til at lave finder med det her. Min ligner bare en gigantisk kuglepinde. En sær kuglepinde. En fallers kuglepinde. En fallers. Godt, der er ikke nogen af jer, der ved, hvad det er. Håber jeg. I lærer det i folkeskolen. I 9. klasse. Især hvis jeg har en lærer, der elsker at snakke om det. Det gjorde vores. Ej, din er flot, søs. Prøv at se min. Ej, må jeg ikke prøve at spise den? Wait a second. Den skal launches først. Nå ja, det er rigtigt. Se, hvor jeg har placeret den. Så søs, den er ved landingsbanen nu, min. Og mine fingre er mega fedtet til. De sådan klistrer helt vildt. Hvorfor er din så flot? Var det egentlig sejt, det her egentlig? Det er egentlig ret fedt slik, det her. Altså, jeg synes i hvert fald, det er ret nice. Havde du købt det, hvis det var? Måske. Det kunne være sjovt at bygge et eller andet. Det er lidt fedt at have noget slik, hvor man selv må bestemme, hvad det skal formes som. Det er lidt en gigantisk guldsmed. Hvad? Har han ikke fået øjne? Jo, han kan veje med den her nede, han sød mund. Din ligner til gengæld mere en raket, end min gør. Så, se! Hvad er sej? Din er også klar til affyring. Den vil yes. Ud. Så kan jeg sådan... Og så nu når den op i rummet, så gør den sådan her, så smider den bagdelen af, sådan her. Okay, sis. Må jeg ikke nok spise nu, er der ved at blive fedtet helt til? Jo. Det her inde i midten, tror jeg er tyk, gummi. Jeg tror, det hele er. Det inde i midten er tyk, gummi. Det er faktisk godt tyggegummi. Det er sådan mega surt. Tager du det hele i munden på en gang? Ja. Men hvad så med resten? Fuck. Jeg har sådan en halvdelen i munden. Resten smager faktisk ret godt. Ja, den gør. Nom nom nom. Men nu kan vi ikke sidde og spise det her under hele episoden til den mister smag. Altså, hvis man skal have hele den i munden på en gang. Hvor skal jeg gemme den? Du kan lægge den i det der. I den, på den. Plastikken. Eller det her. Nå. Jeg troede nu mere, du havde lagt den i munden helt nemlig. Nej, ikke endnu, nej. Nå. Der kan jeg ikke finde at lave bobler. Det kan jeg. Måske. Laver du bobler? Hvordan laver du bobler? Jeg ved bare, som du spytter det ud. Nej, jeg vil ikke holde af dem. Jeg kan ikke finde ud af. Jeg smager så surt. Jeg kan godt lide den. Ja, det smager mega surt. Det er faktisk en OK tyggegummi. Hvis man skal sammenligne det med noget, så smager det lidt af, jeg ved, det der Bubblicious tyggegummi, den grønne, den med æblesmag, det smager lidt af det. Der har jeg aldrig smagt før.
Det er faktisk ret god. Jeg synes bare ikke, jeg finder nogen steder, hvor de sælger dem mere. Jeg kan kun finde den lyserød. Jeg kan ikke finde den grønne mere. Kan være, den er udgået. Åh. Okay, den bliver lidt mindre med tiden. Mhm. Hvorfor? Jeg har en. Jeg har en, at det her, det er ikke tyggegummi, det her. Det er der finder. Det lugter og smagte bare meget af det. Jeg tror, selv ved den der er tyggegummi. Det der inden i midten af den er tyggegummi. Resten er sådan noget, du ved, magremagtigt noget. Det er sådan noget, der bare opløses i munden. Mhm. Jeg tror, det er derfor, den smagte så længe af tyggegummi. Men den er god. Mhm. Men det betyder så nok også, at jeg nok ikke kan komme til at så... hvad nu det hedder, prøve de her endnu. Åh. Jeg kan i hvert fald ikke. Hvorfor ikke? Nu har jeg det her. Ja, så jeg kan bare virkelig godt vide, hvad det her er. Jeg tror stadig, det er tyggegummi. Ja, det er det værste, hvis det er tyggegummi, så er det lidt kedeligt. Jeg tror lidt, det er. Men det er stadig sjovt, at vi ikke har fået nogen mail om det, så vi ved, det er jo ikke helt officielt noget. Og det her, det ved vi jo godt, hvad det er vingummi. Som er 126 cm langt. Mhm. Den er altid også lidt fedt. Åh, oh, fuck, jeg lader en stor en egentlig. Er du ved at springe på mig? Ja, det har jeg jo oplevet. Jeg gik op på dine brædder. Au. Nå. Sidst, hvad gør vi nu? Men det er ikke rigtig dømme det her, så... Vi kan kun rate det her, vi har fået her. Åh, men ikke nederen, hvis vi ikke når at prøve det her. Hmm, jeg kan også bare spytte det her ud. Jeg har jo noget ekstra her, jo. Ja, jeg tænker jeg. Og min er også ved at miste smag efterhånden. Min har mistet smag nu. Ja, lad os smide det ud. Jeg kan godt bare lægge det i den her, så kan jeg bruge det senere. Ad. Ad. Ligesom folk, der gemmer det bag øret. Ad. Det er der nogen, der gør, så gemmer de det bag øret. Ad. Nå. Jeg forstår heller ikke pointen med det. Det var faktisk okay, det der. Det smager faktisk ret godt. Det var mega kraftigt, sådan helt surt. Jeg er nysgerrig med dem her, først og fremmest. Det er jeg også. Fordi jeg har ingen anelse om, hvad det her er. Og det værste, det ligner sådan noget. Udover det billede der. Det ligner sådan noget sakura noget. Åh, nej. Åh. Det er nogle karameller et eller andet. Oh. Der kommer så små ud. Tyggegummi plejer ikke at være sådan nogle størrelser. Jo, hvis det er for delicious. Ikke sådan nogle pakker der. Plejer det så ikke være noget andet? Hvad er det her for noget? Det er lige en glad mund. Det lugter vanilje. Ej, ja. Det lugter faktisk... Åh, det lugter faktisk skide godt. Det lugter sådan noget kokos noget. Det lugter min mors håndcreme. Sandt nok. Det lugter faktisk lidt af sådan noget. Okay. Skal jeg prøve, at den begynder at smelte på min hånd? Here goes nothing. Åh, det er hårdt. Mmm. Det er kirsebær, det der. Mmm. Jeg ved ikke, om det er tyggegummi endnu. Nej. Jeg er også lidt i tvivl. Men jeg vil sige, indtil videre kan jeg godt lide, det smager rigtig godt, faktisk. Men det er kirsebær. Mm. Og vanilje. Og jeg kan godt lide, der er en but på den. Ja, der er en but. Okay, det er ikke tyggegummi fisk. Oh. Det kan meget tydeligt mærke. Det falder fra hinanden. I længe. Det er sådan noget maveren. Ja, det er sådan noget maveremagtigt noget. Det er faktisk rigtig lækre, dem her. De smager faktisk rigtig godt. De smager fint nok. Det er faktisk sjovt. Der er faktisk noget, der smager godt i modsætning til det der. Eller faktisk noget, der smager godt. Vi har faktisk haft mange ting, der smager godt. Har du stadig spist? Har du ikke spist de der endnu? De der skoleagtige noget? Skole? Det der, som smagte knopper os. Nej, jeg har ikke spist den endnu. Jeg har kun lige åbnet den. Åh, så skal du give mig dem. Nå, så du skal have dem? De smagte mega godt. Hvorfor skal du have dem?
Fordi jeg vil ikke hele vejen over til Japan. Du kan også købe en masse knoppers. Knoppers smager godt. Ja, det gør de. Jeg overvejer faktisk lidt at skulle købe nogen på et tidspunkt. Dem her, de var gode. De smager faktisk rigtig godt. De er okay. Au, jeg er lidt fan af den her. Du er lidt fan af dem, det er nemlig. Jeg vil sige, indtil videre har hele den her pakke tegnet sig rigtig godt. Så jeg vil rigtig gerne videre til den sidste af tingene, der ligger i. Men kan du spise 126 centimeter? Hvem siger, at jeg vil spise det hele nu? Au, jeg hader bare så have noget slik, som bare ligger i skuffen, som har du været. Du kender mig. Jeg kommer ikke til at spise lidt af den. Hvis jeg godt kan lide det, så kommer jeg til at æde det hele. Skal vi prøve? Og det er heller ikke så meget igen, når du tænker over det. Oh my god, hvor nice! Det er virkelig! Det lugter underligt. Det er ligesom sådan en kæmpe orm. Look, Swiss, look, a giant worm! Oh my god, a giant worm! Oh my god! Wow! Fuck, den er lang. Hvad skal vi gøre? Fuck, den er lang, det sagde hun også i går. Det sagde jeg også i går. Ja. Det er virkelig en giant worm. Ja. Jeg tror kun, jeg tager et lille stykke af den. Alt det her slik fra Japan af, det lugter generelt meget mærkeligt. Det lugter sådan helt anderledes. Det er ikke sådan en sød lugt. Det er sådan en lidt mere kraftig lugt, det har. En tropisk lugt? Ja, måske. Okay, lad os tage et stykke af det her. Er du grønne. Klar? Hvad har du taget et stykke af? Den grønne. Ja, det har jeg også. Er du klar? Jeg er allerede i gang. Næh. Næh. Det smager af det der footy footy jelly på en måde. Ja, det gør. Det gør det faktisk. Men ikke så slemt. Altså, den her footy footy jelly smagte faktisk okay. Men det var mere det der med, at det var ligesom om at drikke papmaché-lim. Men så ville du godt kunne lide det her bingummi. Okay, jeg tager noget af det røde. Lad os bare sige, folkens. Det er ikke ligesom sådan noget Haribo-slik. Nej. Det er det ikke. Det smager helt anderledes. Det sjove er det. Det er meget, meget sjovt også, der. Alle de her smag fra Japan er meget anderledes, end de her, vi har herovre. I Danmark. Jamen, sådan noget som Haribo, Malaco, alt det der. Det smager egentlig i bund og grund meget ens. Ja, ikke også? Det er sådan noget virkelig sådan ja, noget. Meget anderledes. Smag som man kan få i Danmark i hvert okay. fald. Jeg prøver noget den røde. Jeg er snart over ved den røde. Så ikke lige... Jeg kan lige se den røde er bedre. Den røde er bedre. For jeg kan lige se den forsvinde. Oh my god, du æder det på pakken af på den måde. Den røde er bedre, faktisk. Er den det? Mhm. Men hold op, det smager meget af det der footy footy jelly. Ja, det smager faktisk lidt af det. Men jeg tror også, det er den samme flavor. Jeg tror lige, jeg vil gemme... Nu når den alligevel er så lang, så tror jeg lige, jeg vil gemme lidt til mine søskende, så jeg også kan få lov til at smage. Mhm. Så jeg er flink. Sådan er, så har de gemt to stykker. Så har du fået noget chokolade. Ligesom den der... Den for sidst. Mhm. Ja. Det smager så godt. Ram, nam, nam. Nå, nu skal jeg nok ikke spise mere af det her for i dag. Nom, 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 nom. Er du klar til at rate den? Ja, jeg er klar til at rate. Du er klar til at rape? Ja. Yes. Okay, svisk. Jeg starter med den første. Okay, den første, det var den her. Hvad vil du rate den her raket? Det må. En ud af hvad? En ud af grænkogler. 1 ud af 10. 1 ud af 10. Jeg vil gerne give den der en 8. Jeg vil gerne give den... Altså... Og man tænker på, at den er sjov... Den er selvfølgelig et ret sjovt koncept og sådan noget. Men... Jeg ser mere det her som noget... Det er sjovt at give en udlænding, der aldrig har smagt det før eller noget. Men hvis du står nede i slikbutikken, så køber du ikke sådan en her. Ja, det er selvfølgelig sandt. Det gør det du ikke. Nok heller ikke. Det her, det er den her, du kigger i slikbutikken og tænker, det der, der får jeg ikke en skid slik for pengene. Ja. Så i den forstand, altså i, hvis nu man siger, er det noget, jeg vil have igen? Nej. Men
hvis det var min, hvad jeg synes om bare selve ideen, en 7 stykker. Jamen, ved du, det jeg mener, det her er jo heller ikke sådan noget, jeg vil købe i en butik, jo. Nej, sådan... Men jeg vil sige, selve det der ideen, sådan både det der med ideen er sjov, og at slikket også smager godt, giver jeg den en 8'er. Ja. Fordi det smagte jo egentlig i bund og grund godt, men det er ikke noget, man vil købe igen. Den smagte godt, det var faktisk ikke engang heller dårligt tyggegummi. Nej, det var det nemlig, det var mega kraftigt. Det var meget, det er rigtig, rigtig, det er sådan rigtig tygt og sådan noget. Det er sådan rigtig tygt, bobletyggegummi-agtigt. Mhm. Uden at det er oversødt, fordi det er det meste bobletyggegummi, du køber. Her, det er jo meget sødt. Ekstremt sødt. Og det her var bare surt. Det var det ikke. Det var meget, det var sådan lidt surligt i det. Det var faktisk rigtig lækkert. Det er surligt. Okay, den næste. De her. Dem var du rigtig, rigtig vild med. Jeg vil sige... Jeg vurderer nemlig meget... Jeg vil nemlig rigtig gerne sørge for at vurdere mine ting lidt efter. Kunne jeg finde på at købe det igen og sådan noget. Og... I det her tilfælde her... Hvis jeg skal vurdere det på den måde, så kan jeg ikke lave en 1-10. altså jeg tager det bare med ind i tankerne, du ved, sådan lidt. Fordi den her nok fået mere, hvis nu det ikke var fordi, jeg tænker, det der vil jeg aldrig nogensinde finde på at købe igen. Ja. Den her, 9-8 faktisk. De smager faktisk rigtig godt. Jeg kunne rigtig godt lide dem. Hvad sagde du? Altså, jeg kunne rigtig godt lide dem, så de ligger nok der omkring 8 stykker. Jeg vil nok med at give dem 6 eller 7. Jeg ved ikke. Jeg tror ikke, jeg er så glad for den der kirsebærsmag. Og jeg kunne... Så de er sådan, der er så populær derovre. Den smager ikke helt sådan af det der kirsebærværk. Jeg synes det ikke, det var så godt. Det var okay. Man kan spise en enkelt, men så er det også bare det. Jeg tror ikke, jeg kommer til at tømme den. Au. Og ikke? Mm-mm. Så kan du bare give mig den. Ja, gerne. Hvis jeg må få din chokoladeting. Åh, det er ondt. Den kunne jeg jo også rigtig godt lide. Nå ja, men du fik jo nogen af mig. Og I kan lige se, at jeg sidder og skriver på min tastatur, og det er der en grund til. Det er fordi, vi skal jo faktisk også, lige en sidste ting, vi har både de her orme tilbage nu, vi også lige skal give point. Vi skal få vinder af det der. Ja, netop. Jeg sidder lige og går ind i min database, så jeg kan finde vinderen af vores giveaway på denne her lækre, som jeg vil vurdere til 0. Ej, faktisk ikke 0. Minus 1. Det er faktisk det værste af det. Ideen er super sjov. Men smagen er fucking minus elendig. 50. Det er ikke god sag og ting at sige, søs. Jamen, I hørte jo allerede ved at brække mig. Jeg kan godt lide, at jeg siger det her tilbage, så jeg vil gerne vinde den. Ja. Oh shit, der er mange, der er deltaget. Vi har ikke noget, så vurdere den sidste. Det gør ikke noget, fordi vi vurderer den nu, og så finder jeg vinderen bagefter. Okay, super. Fordi vi har den der. Til sidst. Yes, vi har de her orme. Og ja, hvad vil du sige? Jeg vil sige, de smager faktisk rigtig godt. Jeg kan bedst lide den røde del. Det minder meget om de der typiske vingummiorme, ikke? Sådan... Ja, bortset fra, at det har en helt anden smag i forhold til det, som vi får i Haribo-poser. Ja, det har det. Ja. Jeg vil sige... Men ja, faktisk, vi prøver at beskrive slikket så godt som muligt. Ja, det er jo svært, ikke? Men det smager fint nok. Jeg tror, jeg vil vurdere det til... 7-8. Ja, 7-8. Ja, altså, igen. Det her vil jeg købe igen. Det der kunne jeg også godt finde på at købe. Jeg vil nok ikke købe nogle af tingene, fordi jeg elsker chokolade. Ja, det var nok det så der. Så jeg kan ikke rigtig vurdere det på den måde, hvad ændrer det chokolade. Så den her pakke var nok lidt malplaceret i, yeah. i Samis verden. Ups. men ja, jeg synes den 7-8, for det smagte godt. Og jeg kan godt lide ideen med, at det er sådan noget gigantisk langt noget. Ja. Lidt ligesom de der... De der snørebåndslæg. Ja, netop. Det minder lige om nemlig. Det minder lige om sådan noget snørebånd. Også for det vingummi. Også det der vingummiorme. Så ja, det var egentlig generelt en ret god pakke, synes jeg. Ja, det synes jeg. Meget underholdende. Generelt, så synes jeg, den var ret nice, den her pakke. Mm-hmm. Og det gør mig faktisk ikke noget, at de ikke havde fået sendt os, hvad der var i. Nej. Det er faktisk okay ikke at vide det. Ja. Det ville kun være rart, hvis det var sådan noget, hvor man selv skulle lave sit eget slik-agtigt. Ja.
Men ellers så kunne jeg egentlig godt lide det. Og du er vist i gang med at finde en vinder. Ja, det er jeg faktisk. Fordi så pakker jeg nemlig lige det her sammen. Fordi så har vi folkens, det. Vi har jo som sagt udløjet en udløjet denne her. Udløjet. Så I kan prøve jer selv og jeg prøve hvor god gag reflex I har. Nej, det er sjovt nok koncept og sådan noget, og så kan I selv få lov til at prøve det. Og vi har lavet en giveaway, og hvor I faktisk kan vinde den her jo. Og selvfølgelig, der er nok mange af jer, der måske ikke kan læse japansk, så der er selvfølgelig kommet en tutorial med hvordan man laver det. Der er nemlig video om det. Yes, så ellers kan I også bruge vores video som tutorial. Men ja, der er faktisk, skal vi se her, fordi det havde de før, hvor mange der var. Der er 677, der har deltaget i giveaway om den her. Hold op, det går nok mange egentlig. Hvilket jeg synes er ret mange, fordi vi annoncerede giveaway allersidst i videoen. Ja, ikke også? Det betyder, at mange af der ser videoen igennem. Det er ret nice. Ja, vi annoncerede det i sidste øjeblik, den her giveaway her. Så det er faktisk super fedt, at der er så mange af jer, der har deltaget om den. Mhm. Så ja, vi skal finde ud af, hvem det er af jer, som der var den heldige vinder af den her, som der får den sendt til jer. Yes. Så jeg er i gang med, jeg skal finde et tilfældigt nummer mellem 0 og 600, eller mellem 1 og 677, ikke 0. Det er fordi, jeg er nummer 0, det er mig selv. Derfor. Så er vi klar til at finde ud af, hvad nummer det er? Jeg ved ikke, I kan ikke se det, men jeg gider ikke til at skulle sætte programmet op til at optage min skærm. Men ja, I kan nå rutinen. Okay, jeg trykker. Du trykker. Nummer 418 blev det. Lad os se, hvem det er. Det er en YouTuber uden navn. Det er i hvert fald en person, der ikke har en YouTube-kanal som sådan. Så skal vi se, jeg har nemlig hans personens profillink her. Personen hedder Johanne Norris Jensen. Tillykke, så ja, tillykke, du har vundet den her lækre Byxel, hvad var det, der hed? Det hed Kuro Kuro Takoyaki. Ja, Takoyaki. Yes. Så kan du få muligheden for at bygge dit eget. Ja, dit helt eget. Det. Så ja, bered dig på en dejlig oplevelse. Og ja, vi sender en besked til dig over YouTube, hvor vi vil spørge om din adresse og så videre, så vi kan sende den til dig. Og hvis I ikke ved, hvordan du læser dine beskeder, så skal du bare gå ind på youtube.com/inbox. Yes. INBOX. Der vil du kunne se vores besked, og der kan du svare på den og så videre. Så ja, vi håber selvfølgelig meget, at personen svarer. Og vi så kan få sendt vores lækre mad ud til ja, vinderen. Vi håber meget, at personen svarer, så vi ikke skal finde nye venner og sådan noget. Jeg hader, når man skal gøre det. Men ja, vi vil egentlig bare sige rigtig mange tak for, at I så med. Også mange tak til alle jer, der deltog om den her. Det kan jo være, at vi kan lave flere sådan nogle giveaways i fremtiden. Mm-hmm. Og ja, ellers så vil vi egentlig bare sige tak for så med. Yes. Og ja, bye bye. Bye bye.